Jeg har egentlig taget mig sammen og stået lidt tidligt op i dag. Det er lørdag den 16. august. Og klokken er vel 5:30 om morgenen, tror jeg. Og solen er ikke stået op endnu. Ja, trisset ned til mit lokale spot her i Limfjorden. Jeg har været hernede et par gange her i løbet af den sidste måneds tid, sådan om aftenen, og ikke set nogen fisk, mærket nogen fisk. Vandet har været varmt eller lunt i hvert fald, og det er det stadigvæk selvfølgelig. Men jeg kunne se på nogle fangstmeldinger på Facebook i år, at andre steder, der er de altså begyndt at fange fin fisk nu her om morgenen. Så tænker jeg, ja, man er da dum, hvis man ikke går ned og prøver. Nu her behøver man jo ikke stå op midt om natten for at komme ud og fiske inden solen står op. Nu er dagens længde aftaget væsentligt allerede. Så her, ja, ved 5:30-tiden, der er solen altså ikke stået op. Nu jeg tror, solen står op. Om ikke så længe, men det er ved 6-tiden, solen står op. Det blæser lidt i dag. Det blæser lidt fra nordvest. Det gjorde det også i går. Så det giver nogle fine rifler på vandet. Som normalt er rigtig fine at fiske. På grund af blæsten, så har jeg taget lidt kraftigere grej i brug i dag, end i forhold til det, jeg har fisket med de seneste ture. Jeg er gået tilbage til min gode gamle 9-fods Shimano Lesat stang. Og har sat en 14 grams Salty gennemløber på i sølv og fluegrøn. Den her gode gamle en her. Og så en lyserød rejflue som ophænger. Lyserød rejflue, ikke så fantasifuldt, men det er under tiden meget effektivt. Så jeg ved ikke lige, hvad der skulle være bedre at fiske med som ophænger. En rejer er altså også en væsentlig del af havørns kost til Limfjorden. I hvert fald sådan tid. De ørder, der er herinde nu, er jo sandsynligvis ørder, der er gået ind tidligt for at køre sig i stilling til at gå op i et vandløb senere. Så det er sandsynligvis ørder sådan i begyndende gydedragt, sådan lidt gyldne og lidt glittet. Og sandsynligvis ørder, der skal sættes ud igen. Det plejer jeg at gøre med farvede ørder. Det er vandet meget plummer her inderst. Men jeg håber da ikke, det hvor jeg starter, var det ikke plummer, så jeg tror ikke, det er plummer hele vejen ud. Jeg har sat en ny line på mit hjul. Det gør jeg sådan en gang om året måske. Det omkring. Det holder længe, sådan noget fletline her. Jeg bruger altid 0,12 på det hjul her. 2500 størrelse hjul. På mit lille 2000, der har jeg 0,10 på, som der lige nu. Men bruger nu også samtidig 0,12. 0,12 er en fin tykkelse. Der er ingen grund til at gå længere ned i tykkelse, synes jeg. Sådan fordi at det kaster fint.
har meget lille modstand, når linen bliver trukket af spolen i kassen, og er også meget stærkt. Så kan holde til bundet som regel og store fisk. Men det jeg har gjort den her gang, det er, at jeg har købt min line i Biltema. De har 150 meter 012 fletline til 69,5, tror jeg det var. Det er jo langt under, hvad sådan noget fletline koster andre steder, så jeg tænkte, det skal der prøves. Og indtil videre, der virker det da fuldstændig højde med alt muligt andet, men det viser sig jo nok egentlig først efter noget slid, hvordan det reagerer på at blive brugt. Det begynder at flosse i overfladen, som nogle fletliner jo gør, eller gjorde. Jeg husker i gamle dage, der Fireline, det var noget værre noget, det flossede og blev sådan ulden i overfladen. Og ikke til at fiske med. Jeg synes ikke, det gør længere. Men nu må vi se, hvad det er for noget, det her fletline. Men altså, kan man få det til en tredjedel af prisen i samme kvalitet, så er det dumt at lade være med at købe det billigt. Så det er et eksperiment. Og I skal nok følge med undervejs, hvordan det går med Biltema fletlinen. Men altså, nu har jeg fisket med den en gang før i dag. Fungerer fint, og i dag fungerer det også fint. Ingen tegn på slid nu. Så jeg skal nok give jer status undervejs nu her gennem efteråret og vinteren måske, hvis det holder længere. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg sætter mig lige med min morgenkaffe og holder øje med vandet. Sådan lidt frem og tilbage i kysten, og ser solen stå op. Ja. Der er den. Titter den over mors. Jeg sætter mig lige her. Kaffe. Morgenkaffe. Oj! Oj! Ej, den slap. Jeg kunne selvfølgelig også prøve noget helt andet end sortiment. Og sådan en sådan her. Så er der fisk. Ej, en fedt. Så jeg har spændt min bremse nu. Jeg fisker med noget hårdere bremse ind. Den er god, den der. Godt fedt. På den her årstid, der er det jo faktisk tit at man ser fiskene springe. Eller vise sig i overfladen. Og det er langt fra sikkert, de vil hugge, selvom man kan se, de er der. Fordi sådan nogle efterårsører, de kan altså godt være drilske. De er ikke nødvendigvis i hughumør, selvom de er aktive.
Og det kan skyldes 2 ting. Det kan skyldes, at vandet stadigvæk er så lunt, så deres stofskifte er så lavt, så de ikke spiser ret meget. Det kan også skyldes, at de som sagt er i begyndende gydedragt, og at de har mere formering, end de har med på hjernen. Og det er jo nok også derfor, at de ofte viser sig springer og sådan. Jeg tror, de er i gang med at køre sig selv i stilling til at gyde. Sådan med at finde ud af, hvem er stærkest, og hvordan er hierarkiet i flokken og sådan. Det er jeg ret sikker på. Nå. Det var den så kaffe. Så må jeg ellers ikke komme videre med fiskeri. Nu hvor solen er kommet helt op og ændrer lyset. Se, nu er solen fuld på himlen. Den er cirka en solspredte over horisonten. Det er nu. Det er nu fisk. Ja. Hvis der ikke er nogen fisk, der viser sig nu her, faktisk nu her, så er der sikkert ingen fisk i området. Det skal man aldrig sige aldrig til, men det er bare så tit, at de begynder at vise sig. Lige præcis nu, hvor solen står, hvor den står i horisonten. Det der med at stå tidligere om morgenen og få at tage ud af fisk, det kan godt være svært, når man lige ligger i sengen og har varmen og ikke har lyst til at stå op. Det kan godt være svært at overbevise sig selv om, at det skal man alligevel. Men når man så får det gjort, og man kommer ud, man fortryder det bare aldrig. Det er altid en god oplevelse at være ude om morgenen, synes jeg. Uanset om der er fisk eller ej, det er en god naturoplevelse altid. Og det er jo måske i virkeligheden det vigtigste af det hele. Det er det for mig. Jeg vil gerne fange fisk. Jeg synes, det er sjovt at fange fisk. Spændende at fange fisk. Men naturoplevelserne, det er det vigtigste. Fra nu af, der skal jeg altså ud og fiske mere jævnligt, end jeg har gjort her hen over sommeren. Jeg har fisket meget lidt hen over sommeren og overhovedet ikke fanget noget. Jeg har slet ikke været på Vestkysten for at prøve at fange makreller endnu, i hvert fald. Der er stadigvæk makreller på Vestkysten her midt i august. Så det kan da godt være, at jeg tager en tur, men det kan også være, at jeg ikke gør. Jeg har jo arbejdet hele sommeren med mit terrasseprojekt omkring sommerhuset, og er ikke færdig endnu. Så der er nok arbejde til en måned mere, tænker jeg. Sådan ind imellem alt det andet, jeg skal med arbejde og familie og så videre. Så er det ikke meget plummer her inderst vandet. Men jeg kan se allerede, det bliver klarere, når man kommer bare lige nogle meter ud. Og ja, allerede her er der faktisk nærmest klart vand. Den bare har været lige et par skridt ud. Så burde være fint klart derude, hvor jeg fisker.
Så har jeg lige sidste kast. Men det var nu dejligt lige med en lille morgentur. Så er jeg også kommet op og har en god lang dag foran mig. Og hyggeligt, I lige var med. Ja, tilsyneladende ingen fisk lige nu på strækningen her. Men jeg ved, der er fisk andre steder. Så jeg håber, I kommer afsted og knækker bræk derude.